Har du oplevet en svær skilsmisse, lang sagsbehandlingstid, diskrimination, forældrefremmedgørelse eller mistet hel eller delvis kontakt til dit barn? Så sørg for at tage vores 8 ugers samtaleforløb med 8 andre fædre. Det er 8 uger med 8 fædre. Du vil opleve gode samtaler, 3 timer om ugen om dit liv og nuværende situation støttet af professionelle terapeuter. I vil mødes online eller ansigt til ansigt på dansk eller engelsk. I vil diskutere emner som f.eks. din nuværende situation. Hvad er godt? Hvad er dårligt? Identitetskrise. Hvilken effekt har det på dig? Frustrationer. Er du frustreret? Hvis skyld er det. Magt. Hvem har magten og hvorfor? Mistet kontakt. Hvordan genopretter man en relation? Positionering. Hvem var jeg og hvem er jeg nu? Kampen om rettigheder. Kan du tænke på det anderledes? Mit nuværende liv. Hvad skal fokus være? Håb og fremtiden. Hvordan skaber du en positiv fremtid? Find ledige pladser på tagdesomenmand.dk og tilmeld dig allerede i dag. Kom med i fællesskabet. Tak for din tid.